Han jo så hårdt for positionen og træk væk. Han skal holde ham tæt på kurven og komme helt til ringen og afslutte, når han er så dyb position. 10 sekunder på skuddet. Murphy. Ud til Mathias Bak videre. Alt for langt. Og 2 point. Liam Potter. 11. point. Ja, lige ved siden også, så står Jeff Gotilla og råber til Mathias Bak Christensen. Han skal skyde. Han var helt fri. Skyler Bowling skyder og scorer 2. 7. point til Skyler. Mathias Bak. Ind til Potter. Brænder den her. Rungby rebounder. En ting, jeg dog godt kan lide ved Mathias Baks aflevering før, det var, at han altså lige kommet ind. Og han har en mand, der lige har ramt 3 træer, og han giver den altså op til ham. Friedrich. Så var det op til Anton Elsner. Angriber og bruger pladen. Anton Elsner, 2 point. 4 points forspring. Mathias Bak, den her sender han afsted. Skyler Bowling går i ryggen på Marius Katsevicius, og det går en fejl. Og Katsevicius, han har haft et fantastisk indhop. Ikke alene har han ramt de der skud og sat noget tryk på, men han har altså også taget på rebound. Ser vi rebounden og fejlen. Ja, første fejl til Bowling. Dobbelt udskiftning. Alicia Saranik og Morgan Xavier. Holder ham foran sig. Den her gang bliver han dog brændt. Ja, Saranis igen. Vi var lidt efter Murphy i starten. De dribler alt for meget. De skal flytte bolden. Så man ikke rigtig havde nogen muligheder, nogen options. Og så bliver han nødt til at prøve at skabe noget selv. Og lidt for over i Wing. Han er lynhurtig, Saranik. Og han er en spiller, der ikke kræver ret mange afslutninger. Laver han en fejl. Ja, det var en fin fejl. Han var slået, og de var virkelig en overtalssituation, så der er ikke... De har kun begået en holdfejl den her periode næste år. Hans første fejl i kampen, anden holdfejl. Daniel Friedrich er på banen her med nummer 10. Han har rigtig sat på over på ham. En spiller, der har været lidt ud og ind af holdet denne sæson, mest på grund af skader. Jeg synes, det var en utrolig vigtig brik i slutspillet for Horsens. Rungby trækker en fejl på Mathias Bak Christensen. Hans første fejl giver 2 straffekast til Rungby. Ja, fint at Rungby her skaber noget kontakt. Mathias Bak kommer en lille smule for sent. Øj, den er kort. Den var meget kort. Den anden næsten lige så kort. Han skal bare vide, at han har en ven i nød herude på siden. Jens. Jeg har været der før. Det er Sosa, nummer 11, der er klar til at tjekke ind. Mathias Bak ryger ud. En af de ting, vi rigtig godt kan lide ved De Sosa, det er hans humør. Både på banen, men så sandelig også uden for banen. Han er med til at holde humøret højt. Han løfter. Og det nogle gange kan altså være hårdt, og især en sæson, som Næstved har været igennem. Xavier danser rundt. Fejler nummer 6, Frederik Rungby. Godt spillet ind af De Sousa her. Holder lige bolden, læser spillet og finder Xavier dybt i posten. Anden fejl. Dobbelt udskiftning, team for Næstved. Marius Katsevicius og Mads Bunde kommer ind. Og i den anden lejr er det Niels Krog Thomsen, der kommer ind med nummer 8 for HSC. En spiller, der ikke blev brugt i den første kvartfinale. Xavier.
Kasavicius, der har vist sig rigtig fint her fra start, så han skal selvfølgelig hurtigt ind igen, se om man kan få noget mere ud af den varme hånd. Fejl af nummer 10, Daniel Friedrich. Første fejl til ham, og dermed fjerde holdfejl. Ingen straffekast. Nu laver de godt nok fejl her, Horsens, men de kommer op med det meget aggressive forsvar igen. De har ligesom været lidt fraværende rent defensivt. Og jeg tror også, de har brug for, hvis de skal gøre noget i deres slutspil, så skal de være meget mere aggressive i længere perioder. Øj, de er ude med albuerne. Friedrich med en fejl op på skuldrene. Og det er Sosa, tror jeg, det er. Jeg gad godt at se den her sekvens igen. Prøv at lægge mærke til, hvor mange gange der bliver skubbet. Og MB er heldig her, fordi han trækker lige armen tilbage, inden han Prøv at se, fanger ham rundt om slåsser. Kasavicius og Niels Krog. Udskiftningsorder ind. MB ud. Sosa brænder. Bowling. Mister næsten balancen. Øj, det er godt reddet. Ved at spørgsmålet, bliver for høj. Elsner holder den inde 6 sekunder nu. Bowling. Øj, han danser ud, men redder den. Godt set af Guardia. Taget hul på det sidste minut af første halvleg. 35-32. Guardia træder uden for banen. Og så er det altså ved at gå... Og nu skal dommerne være på. Jeg forstår simpelthen ikke, de må have set det her. Og så bliver Karaisic som timeout. Hvis dommerne ikke ser det her, altså Marius Kasavicius kommer løbende fra den anden side af banen for nærmest at sparke til bolden og for at få stoppet det her. Skyler Bowling er provokerende, tager den hurtigt ud af hænderne på Guardia. Guardia forsøger at svare igen, tager den ud af hænderne. Og så bliver det altså en løs situation. Prøv at se den her. Her træder han først udenfor. Og så tager Bowling bolden fra ham. Egentlig okay. Så slår han den tilbage. Det skal han faktisk ikke have lov til overhovedet. Og så skubber de, og så kommer Kasavicius løbende fra den anden sidelinje over og sparker til bolden. Altså, Jonas Bille ser det her, hvordan at det ikke kan være... Ja, en teknisk fejl. Altså, det hører der ikke noget sted til. For Marius. Pass to opposite from Marius, and we go double screen. So you go, both of you hit his guy. You understand? And he's coming off and taking the shot immediately. You understand? Yes. If not continuation, this guy is coming, pass down there. And then low post. Second is low post, inside, okay? In defense, if we score, we go 1. You understand? Just 1 after that. So first is double team, 5. Then we go head. Then we have defense 1. You understand? Aida, let's go. Simon. Uden yderligere sammenligninger til situationen før, så i en håndboldkamp, hvis der bliver fløjtet, og man ikke ligger bolden med det samme, så er det jo altså 2 minutter. Ja. Og det er jo det, der lidt af her. Skyler Bowling skal have bolden, at der kommer en løbende fra den anden side og sparker. Altså, det hører jo ikke noget sted til. Og jeg tror altså, han siger, we have to, så jeg tror altså, måske der kommer en teknisk fejl, og hvis der gør det, der kan jeg kun bifalde det, for det er det rigtige kald. Ja, Karaisic, jeg tror også godt, han ved, at han har startet, eller han tog meget hurtigt timeout for at få sine spillere væk fra banen. Han kommer her. Og det er en teknisk fejl til nummer 5, Marius Kasavicius. Og jeg er befriet over at se det. Fordi det er det, nu vi sidder og snakker lidt om det. De snakker sammen om det, de kommer ud efter timeout. Ja, det er meget fint. Og det er det helt rigtige kald.
Det, der bare er, og det, der er lidt ærgerligt her for Bugten, det er, at han måske har sat nogle ting op i en timeout, hvad det skal gøre. Han har ikke fået at vide, at der er en teknisk fejl. Så et eller andet sted burde den nok være fløjtet inden, således at han havde vidst, hvad for en præmis han tog en timeout på. Ja, altså, jeg giver ham timeouten tilbage. Altså, de bruger jo den timeout for at stå og diskutere. Men faktum er dog, at det var HSC-bold stadigvæk. Så han har ikke tabt så meget. Han har måske sat et forsvar op. Det forsvar kan de stadigvæk spille nu. Blot afbrudt af 2 straffe. Det kan man sige. Så de kan sagtens forsvare den. På den måde er det fint. Men er aktionen i gang igennem. Tænding, den er der i hvert fald. Kasjevicius tæt på at stjæle den. 30 sekunder. Det er det gang med hænderne. 5 points forspring. 37-32. Og så er det Arnold Dedits tur til at tage en timeout. Han har en tilbage. Den er første halvleg, og han vil selvfølgelig have sat sit sidste angreb op med 30,3 sekunder tilbage. Det tog lidt tid, men de fik i hvert fald reddet kastanjerne ud af den her ild, og godt for det. De har også en kamp, der er fordelt med 5 point, og står altså 37-32. This is just domination. Look at Cousins stealing the ball. And what a nice move by DeMarcus Cousins. DeMarcus Cousins, Sacramento Kings. Gonna watch NBA on DK4. Right now, it's men against boys down there in the paint. And the man is DeMarcus. Too big, too strong, too fast, too good. This is D. Rosa, Chicago Bulls. Follow NBA on DK4. Oh, no! Bank. Oh! D. Rose, bigger, stronger, faster than you. 16 points for the rookie. And he is fearless. Morris Cole from Miami Heat, and it's always great to watch basketball on DK4. Morris Cole with a sensational performance in over. James with the steal and buckle up for LeBron. Oh! And a gorgeous jam. Gør ligesom mig, inviterer gutterne hjem en søndag aften og se NBA på DK4. LeBron James! Whammo! You got it. Og der er altså også basket søndag aften. Jeg kan læse mere på vores Facebook-side Basketball på DK4 eller vores hjemmeside dk4sports.dk. 10 sekunder på skuduret. Brandon Friedrich med bolden. Bowlen gør op af handen. Elsner 4 sekunder. Indtil Sohorte. Ny chance. Og han skal aflevere den ud. 10 sekunder tilbage. 5 sekunder Skyler Bowlen. Ud til Friedrich. God 3-pointsskytte. Lidt for lang. Og så slutter halvlejen. Første halvleg slutter med stillingen 37-32. Masser af følelser ude på tøjet og masser af energi i en Slavlund. Ja, men jeg synes, vi fik i den første periode, hvor de lavede mange point, og den anden periode, hvor de ikke, hvor de lavede lidt færre, men rigtig meget intensitet, rigtig meget tænding. Og jeg har allerede fået en teknisk fejl. Munden, det bliver den sidste. 55-42 stilling mellem Bakkenbergs og Aalborg ved pausen. Det er Bakkenbergs foran med 13. Hørsholm op, eller bagud med et enkelt 55-56. Og nu skal vi ned til Skyler Bowlen og Simon Johansen. Skyler Bowlen, you guys started off strong in the first quarter, kind of led them back into the game in the second. How do you feel like you guys executed the first half? It was okay. It was okay. Obviously, it could have been better. They hit quite a few three-point shots that got them back in the game. But overall, it was okay. We got to keep the energy up, though. This is a very intense place to play, and this is a very intense game for sure. How do you make sure that you keep your right level of composure in this game? We just got to be smart. We got to be smart, smarter than they were. They got the technical foul. We can't let that happen to us. And it's a great place to play. Great fans. We got to love it. It's a great atmosphere. Thank you. 55! 55! Please wake up. Keep attacking. Just keep attacking. Score those fucking layups when you are 1-0. Yeah, but what we are doing? Bravo! Give it back, give it back. Foul! Alex, please play defense. Look rotation. Look who is fucking up. What the fuck is this? What the fuck is this? Hedge and back. Last 5 seconds, switching everything. Let's go strong. Let's go strong. 37-32 er altså resultatet efter de første 20 minutter. Vi fik set lidt på de to trænere, der nu er ude og give det singeren til deres to hold. Vi tager lidt reklamer, og så er vi tilbage med endnu
lidt fokus på det her Young Guns-tema, som altså kører i øjeblikket. I Horsens har man altid været god til at udvikle egne talenter. Tidligere har mange unge spillere taget vejen fra ungdomsspillere til højeste plan. Vi har i dag besøgt den østjyske klub for at se nærmere på et af klubbens 14-årige talenter. Jeg hedder Andreas Kramstrup. Jeg spiller i Horsens IC. Jeg spiller mest shooting guard, small forward, og jeg er 14 år gammel. Jeg startede ved, at min mor nærmest tvang mig til en træning, og så forelskede jeg mig ellers i det derfra. Så startede Andreas det bare i, jeg tror det var 4. klasse. Tilbage i Næstved, hvor vi altså har overstået den første halvdel af denne anden kvartfinale. Gæsterne fra Horsens IC foran med 5 point, 37-32 20 effektive. Her i pausen, der skal vi om et kort øjeblik have vores første lille afsnit af vores episoder om Young Guns. Vi har taget rundt omkring i de danske klubber og taget et kig på nogle af de talenter, der render rundt i hallerne. Men først, der skal vi selvfølgelig lige sætte på første halvleg. Horsens IC kom ud som lyn og torden, og så fik de svaret igen i Næstved, især igennem Liam Potter og Marius Kasevicius. Ja, men jeg synes faktisk, at når Horsens de spiller for fuld drøn, specielt i forsvaret, så er de bedre, og Næstved kan ikke rigtig tænke på. Problemet er, at Horsens de har ikke kontinuitet i øjeblikket i deres spil til at blive ved med at gøre det over længere. De gjorde det stort set hele første periode, og i anden periode, der faldt de fra. Så kom bolden ind til Potter, den kom ud til Kasevicius, som ramte nogle skud. Og så snart tempoet går lidt ud af Horsens forsvar, så er Næstved på et sted, hvor de kan være med, og så spiller de rigtig godt.
Det man så i den første kvartfinale, det var 2 hold, der altså tog et par bølgedale op og ned i løbet af kampen, men Næstved var overall set det bedre hold, det bedre til at holde fast i deres gameplan. Det virker til, at Horsens har lidt bedre fat i gameplanen i dag. Hvordan vurderer du det? Jeg synes specielt deres defensive gameplan. Jeg synes, vi har set Horsens i angrebet være en lille smule flagrende i forhold til, hvad det er, de gerne vil. Ikke få bolden de rigtige steder hen. Men på Næstved på den anden side, så snart, at som vi sagde før, at intensiteten er ude, så kan de løbe deres spil bedre, så kan de få bolden ind til Potter. Når bolden kommer ind til Potter, så sker der gode ting. Og en ting, man kan sige ved Næstved, det er, at de er med i kampen, og Xavier har stort set ikke leveret overhovedet. Så det kan man sige, der burde ligge et potentiale gennem til anden halvleg her. Så er det tid til at kigge på Young Guns, og vi starter vores lille rundtur i det danske land, i det danske basketballland. Det gør vi faktisk hos dagens gæster fra Horsens. I Horsens har man altid været god til at udvikle egne talenter. Tidligere har mange unge spillere taget vejen fra ungdomsspillere til højeste plan. Vi har i dag besøgt den østjyske klub for at se nærmere på et af klubbens 14-årige talenter. Jeg hedder Andreas Skramstrup. Jeg spiller i Horsens IC. Jeg spiller mest shooting guard, small forward, og jeg er 14 år gammel. Jeg startede ved, at min mor nærmest tvang mig til en træning, og så forelskede jeg mig ellers i det derfra. Så startede Andreas til basket i, jeg tror det var 4. klasse eller sådan noget, hvor vi så begyndte at spille på hold sammen, og han udviklede sig rigtig hurtigt, så han kom også hurtigt op på det bedste hold. Han vil gøre alt for at vinde. Han accepterer ikke at tabe, og det er det, der driver ham frem. Det er hans benzin, og det fungerer rigtig godt for ham. Min rolle på banen, synes jeg selv er sådan lidt af det hele. Altså, jeg får både assist, jeg scorer også point, og steals, rigtig godt forsvar. Så Andreas er jo en af vores vigtigste spillere på holdet, så han har helt klart en stor betydning. Det er aldrig fedt at være uden Andreas på banen, så med hans talent og hans styrker, så er han helt klart en vigtig del af vores hold. Andreas er en meget talentfuld basketballspiller, som virkelig har udviklet sig rigtig hurtigt gennem hans basketball. Han er en fantastisk spiller i det, han kan drible rigtig godt i forhold til hans højde, og han kan skyde godt, han kan aflevere, han kan virkelig mange ting. Jeg synes, det jeg kan forbedre mest, det er nok mit skud og mit pick and roll game. Den måde, jeg prøver at forbedre mig mest på, det er ved de her individuelle træninger. Så sætter vores træner os til lidt forskellige ting, og så bliver jeg for eksempel for det meste sat på skudtræning og pick and rolls og sådan noget. Han skal jo forbedre alt. Andreas er jo kun 14 år, så men skud og fysik. Fysikken der den halter, men det er umiddelbart et godt tegn, at de er lidt tynde og kleine i den alder, fordi så er det et godt tegn på, at de ikke er færdige med at vokse. Og de må gerne blive lidt højere, specielt guards. Vi mangler gode guards på plus 91 i Danmark, som kan lidt mere end bare sætte et system i gang og skyde en træer, når de er helt åbne. Vi har morgentræninger mandag og onsdag. Og så er det ellers bare 2 gange træninger næsten hver dag. Jeg har selvfølgelig ikke lige så meget tid til vennerne, når jeg bruger så meget tid på basket. Og det samme med lektier, så det gør hverdagen lidt hårdere. Potentiale, det er, jeg tror sagtens at sige, det er mere end Danmark. Og det ved jeg også, det er Andreas' mål med det her. Det er at komme ud af landet og se, hvor langt han kan tage det. Den største drøm inden for basket er nok at komme ud i Europa og kunne leve af det. Og simpelthen bare basket, det var ens job. Jamen det handler jo selvfølgelig for Andreas og alle andre talenter i Danmark, det er dem selv. Vi har meget den holdning her i klubben også, at det skal ikke bare være træneren, der motiverer dem. Det skal komme fra dem selv. Selvfølgelig skal trænerne motivere og være en del af det. Men vi går meget op i, at vi ikke skal rende og kickstarte dem hele tiden, at det skal komme fra dem selv. Og hvis det kommer fra dem selv, så kan han nå langt. Og han er i et godt miljø, han træner alle de gange om ugen, han skal og sådan noget. Så ligesom alle andre talenter, så er det op til Andreas selv, hvordan han vil nå med det. Kan vi få lederne? Vi er med hernede, ikke? Og jeg laver den her. Hvad siger vognen? Er I klar til bagomsynk? Ja, vi kører. Ja, jeg kører den bare her. Er du klar? Ja. Liam Potter, you started off kind of slow, but then you got kind of back into the game in the second quarter. What do you take from the first half into the second? We're getting the looks we won. We just got to finish the layups, finish those shots. We're getting some open looks. Defensively, we need to rotate better.
get to the open man. You know, from that we'll just build up on this. Our commentators have praised your performance in the first half, saying that when you get part of the ball, good things happen. Do you feel the same way? I'm just trying to do everything I can for the team, you know. If I got a rebound, I'll rebound. If I got a block shots, get some points down there, I'll do that. Thank you. Pausen overstået, og altså første fokus på en af de helt unge talenter i dansk basket. En af vores young guns, altså Andreas Skamstrup fra Horsens IC. Vi springer indenfor tilbage i Næstved-hallerne, hvor de to trænere har været ude med deres hold og tale tingene igennem. Vi skal til coaches corner. I don't get it. You, at the moment, don't look at the team that wants to win. You look like a team who just playing for playing. And I don't get it. Why? Because you live and die for those games. No matter if now Bogdan, I cannot spend every fucking time, energy, the time on the sideline like a monkey yelling, so then you realize, fuck, maybe I now need to play. No, it need now to come from you. If it doesn't come from you, maybe I will yell again, maybe you will wake up, and maybe we will win this one, and maybe next one, but this is not long term for you or me. So now, these 20 minutes, winning or losing, it needs to come from you, this energy, effort, running, rotation defensively, and fast break running, and then we can talk about winning or this game. Whatever is going on, we need to understand. So they got that offensive rebound, all right? And we were kind of in a mismatch, but I'm fine with the mismatch as long as we are on the guard, on the ball, right? Or close to the shooter. So I had you one time, you stayed over here, shooter was over here. I know it's not your guy, but yes, you're the closest one, get that one. No three-point shots. They're having a hard time playing against us. Is that okay? We're going strong and the same. We're going fast, lots of passing, attacking. We will start with motion, with a few options out of that. Is that okay? Keep passing and keep working. Let's go. Ja, lidt bedre stemning i Horsens omklædningsrummet. De er blot foran med 5 point, men de har vel et eller andet sted spillet bedst i første halvleg, Jens. Ja, det synes jeg da helt klart, de har. Og altså, hvis de havde kunne holde deres defensive intensitet, havde de været gode. Jeg kunne til gengæld godt lide det, Bogdan han sagde i den her kamp. Det er effort, eller i pausen. Det er effort. Vi skal komme ind og lægge det inde på banen. Så kan vi være den her anden, vi skal være den anden her bekendt, om vi vinder eller taber.
så skal vi kunne ligge det på banen. Ja, man hører lidt, vi skal ikke vende øjnene af hinanden, vi skal ikke være efter hinanden, og hvis jeg råber af, så er det for at få jer til at præstere bedre, eller få jer til at vågne op. Ja, og også det der med, at jeg skal ikke råbe jer igennem den her kamp alene. I skal også selv være med til at levere noget. En af dem, der leverede i første halvleg, det var den store englænder, Liam Potter. 11 point blev det til med blot en enkelt rebound. Simon Johansen fangede ham til en kommentar her på vej ind til anden halvleg. Liam Potter, you started off kind of slow, but then you got kind of back into the game in the second quarter. What do you take from the first half into the second? We're getting the looks we won. We just got to finish the layups, finish those shots. We're getting some open looks. Defensively, we need to rotate better, get to the open man. You know, from that, we'll just build up on this. Our commentators have praised your performance in the first half, saying that when you get part of the ball, good things happen. Do you feel the same way? I'm just trying to do everything I can for the team, you know. If I got a rebound, I'll rebound. If I got a block shots, get some points down there, I'll do that. Ja, vi gør det, der skal til. Og så er jeg lidt i tvivl om, at spillerne er gået på banen, men der er altså lige et eller andet galt i øjeblikket. Og dommerne har sagt, at der skal lidt ekstra tid til. Jonas Bille, han står i øjeblikket og kigger protokollen igennem. Protokollen, som altså er den officielle score-tavle, om man vil. Hvor der altså bliver noteret, hvem der laver fejl, og hvem der scorer pointene. Og er der nogen tvivl om tavlen deroppe, så er det altså altid det her stykke papir, der tæller. Og det står altså lige og bliver kigget igennem i øjeblikket. Hvad præcis det er, der er galt, det er jeg ikke sikker på, men jeg har en anmodning eller en ansøgning, at når han står og peger over på et andet papir. Jeg ved ikke, om det er statistikkerne, eller om det er, hvem der er blevet sat i som mulig starter. Der er i hvert fald et par ting, der skal rettes, eller i hvert fald godkendes, om ikke andet. Og så bliver Arnold Dedic sat ind i tingene. Ja, det kan være mange ting, det her. Det kan være lige fra en fejl, som ikke er kommet i til om scoren er rigtig. Men 37-32, det er altså den officielle score inden, og altså vi skal have sat de sidste 2 gange 10 minutter i gang. På banen er Sergio Guardia, Liam Potter, Marius Katsevicius, Alex Murphy og Morgan Xavier fra Team for Næstved, mens det er Vetran Golovkanen, Keane Thoman, Jonas Sore, Mathias Sagne og Skyler Bolin for Horsens IC. Altså en stor line-up, store spillere fra HIC. Ja, lad os se, om HIC ikke kan få gang i Golovkanen igen. Han scorede altså 11 point i starten af første periode og kom faktisk ikke på tavlen siden. Bolin til Sagne. Han sender sit første skud af sted, og det bliver en træer. Mathias Sagne. Og så står den 40-32. Den er rasende på Morgan Xavier, og bliver ikke kommet ud i det her spil. Jeg tror, Næstved ville bytte på screeningerne, og Xavier bliver altså hængende under kurven. Potter, 2 point. Det her, det ser meget nemt ud. Men det er en god position for Potter, og det er en rigtig, rigtig god aflevering for Guardia. Den ligger lige præcis, hvor den skal. Men man kan også godt sige, at Keens forsvar ikke er perfekt. Ja, Keane Thoman, han bliver fanget her, og han skal altså udnytte, at han er så stor og stærk. Bolden bliver rørt af næste spiller Horsens bold. Og jeg synes, Mathias Sagne, han skal være meget sikker, hvis han vil ligge den her aflevering. Han er helt ved ringen. Han skal bare ligge den i. Vores reporter Simon Johansen har lige været hen og høre ved dommerbordet og høre fra dommer Jonas Bille. Og han fortæller, at det var protokollen, der lige skulle tjekkes igennem. Og måske lige et par, og kunne være tvivl ved, men det er altså korrekt, det der står. Derfor er forspringet nu altså på 8 point, 42-34. Herefter Golovkanen scorer 2 point, hans 13 i kampen. Vi taler om i pausen, at Xavier ikke rigtig havde leveret noget i den her kamp. Murphy har stort set også været usynlig. Det er de 2 spillere, der normalt scorer mest for Næstved. Blok af Thoman. Blokker Liam Potter. Ja, Potter. Igen, vi taler om det der med at tage sig god tid. Her kunne altså med fordel have landet med bolden. Lavet en lille finte.
backer ham endnu længere ned. Ind til Keith Thurman, spinner rundt på Sabian og scorer 2 point. Og så er det et 10-points forspring, ja. 44-34. Og Thurman har så meget vækst på Sabian, hvis han får bolden hernede. Så han laver næsten ingen bevægelse. Han vender sig bare rundt og bruger sin længde og sin tyngde. God start for HSC efter pausen. Sabian. Fejl. Dømt på nummer 14, Keith Thurman. Første fejl til Thurman. Der er ikke helt den samme tænding her fra start, som vi sluttede halvlejen af med. Men de har altså også lige haft et par minutter til at køle lidt ned. Ja, må ikke det kommer, når næste score første gang. Guardia. Oj, det er godt forsvar. Budovkanin stjæler den. Og så dunker han let sit 15. point i kurven. Godt stil af Budovkanin. Ja, igen det her Horsens forsvar, der er rigtig god intensitet. Det kommer helt ud. Endnu et stil. Det her er ikke nødvendigt. Jo, det var godt forsvar. Han læser den. Men det er simpelthen også en dårlig aflevering af Potter. Det er Sosa sat på bænken. Og det er Næstveds akilleshæl det her. Det er turnovers. De smider simpelthen så mange bolde væk. Vi skal have en timeout. Det er Bogdan Karaisic, der har bedt om timeouten. Oven på de 2 turnovers. Der har vi det sidste. Budovkanin stjæler begge. Og afsted går det altså. Den gule fare afsted. Og Karaisic med... Kasevicius med den seneste fejl. Vi skal høre fra HSC's Frederik Rumby. Frederik Rumby, et første kamp i den her kvartfinale-serie gik jo ikke helt, som I havde håbet på. Når du så kigger tilbage på den her kamp nu, hvad var det så, du ser, I skulle have gjort bedre for at vinde den? Jamen, vi kommer stærkt ud til kampen, og jeg tror, vi laver et 8-0 run. Og for eksempel sidste år, der byggede vi bare på det run, men det har vi ikke helt formået i år, og det gjorde vi ikke til kampen der i torsdags. Så det skal vi blive bedre til at holde et konstant niveau hele tiden. Hvad er det for nogle ting sådan helt konkret, der gør, at I ikke kan holde momentum gennem hele kamp? Jamen, vi skal tage nogle bedre beslutninger, både angrebsmæssigt og forsvarsmæssigt. Og så skal vi blive ved med at stole på hinanden og fordele bolden, som jeg ved, vi godt kan. Så det er de ting, vi skal blive bedre til. Hvordan fornemmer du sådan, nu har du jo spillet her i noget længere tid, der er nogle nye spillere, der er kommet til og sådan noget. Når holdet så oplever den her skuffelse, det må være at tabe i en første kamp i en kvartfinale, miste hjemmebanefordelen, hvordan reagerer I så? Hvordan kan du se det på holdet? Selvfølgelig efter kampen, så er det ikke den bedste stemning, der er, men altså, til de efterfølgende træninger, der var god stemning, og vi er klar til at gå ind og tage sejren i dag, synes jeg. Jamen, når den her hjemmebanefordel, som I har arbejdet for her til sidst på sæsonen, den ryger i første kamp, hvad er det så for nogle ting rent mentalt, I skal få til at fungere for at vende den her serie tilbage til jeres fordel? Jeg ved ikke, hvad vi skal arbejde med. Vi skal jo bare stjæle en herover, og det er det, vi går efter. Ganske simpelt. Vi skal bare stjæle en herover, og det er det, de går efter. Og det er vel også den plan, som de skal holde fast i, Jens. Ja, men de er ved at føre den fint ud i livet. De skal blive ved med at dække op, så kommer det helt af sig selv, tror jeg. Kom noget mere aggressivt ud nu. Øj! Sakne og Kasevicius ramler sammen. Kasevicius gør nu også, hvad han kan for at spille på den. Men så kom den tænding, jeg efterlyste lidt før. Ja, men man skal ikke være bekymret i kampen, tændingen også kan komme, fordi Næstved har masser af spillere, der kan tænde af. Både på den gode og den dårlige måde. Sabia bliver bremset. Vurderet til at blive bremset ulovligt. Og nummer 14, Keith Thurman. Jeg synes ikke, det har vi ikke set de langt på syg. Keith Thurman har gjort meget galt her. Tak til ham her i midten, den store mand. Jeg har svært ved at se, hvordan det der skulle være en fejl. Det må jeg sige. Thurman står godt nok ud med armene, men... Altså, man skal jo vide med Keith Thurman, hvis man har mødt ham virkelig, han har en meget stor cylinder. Forstået på den måde, at det rum, han fylder, som han må have sine arme i, det er meget stort, fordi han er en meget bred mand. Det var 4. point til Morgan Sabia i hele kampen. Og vi får en fejl af nummer 7. Alex Murphy, anden fejl. Så Bowling mister kontrol, så kommer han tilbage. Og der kommer Murphy så altså noget mere aggressivt ud. Det er Sosa over for Budovkanin.
Thurman. Lille hopskud fra toppen. Og det er jo der, man virkelig kan bruge ham. Fordi han kan træde ud og være det, man kan kalde en stretch-spiller, altså en, som spreder gulvet ud. Altså, jeg er slet ikke i tvivl, når jeg sidder og ser det her, om at man kan spille med to store. Jonas Åre, han er så bevægelig, en stor mand, at han godt kan træde ud og dække en 4. Xavier tæt på at lave et godt spil på bolden, men Åre, han spiller den altså stærkt og trækker en fejl. Men jeg er slet ikke i tvivl om, Jens, at man kan spille med Keith Thurman og Åre på samme tid. Nej, jeg synes, de spiller bedst, når de spiller med en stor line-up. Fordi de skaber så mange problemer for Næstved. Og ingen tvivl om, at han tager højrehånden på ham. Og altså i øjeblikket, der er Næstveds forsvar. Det er slet ikke der, hvor det skal være. Bergsted brænder første. Han har scoret 8 point i dag. Taget 4 rebounds. Score det andet. Spænding er der. I Hørsholm Fire Arena med 4 minutter igen. Er det et 4-points forspring til gæsterne fra Svendborg, der altså vandt den første kamp. 82-78 står det. Bakken Værs foran med 14. Anders Kemper er foran med 12. Morgan. De scorede de 2 straffekast. Ud til Katsevicius. Den er langt ude, den her. Potter rebounder. Skylar Bolin og det Sosa kæmper. To point. Morgan Xavier. Det er det tredje fejl. Nej, det er nummer 14. Det er Keith Thurman igen. Ja, det bliver så tredje fejl til Keith. Bodofkanen var også derinde. Og vi ser altså venstrearmen her fra Keith Thurman. Ja, det er jo en ting, når man er så stor som ham, så skal man bare holde begge arme op. Der er ikke nogen tvivl om, at der er ikke noget at spille på bolden af Keith Thurman her, hvor der, altså det er ikke fejlen, ligger ikke i spillet på bolden, det ligger i, som du siger, venstrearmen. Og det er virkelig unødvendigt, fordi de har Xavier det sted, hvor de gerne vil have ham ude af balance, væk fra kurven til skud hen over til de store spillere. 7. point, Morgan Xavier. 10 points kamp med 6 minutter igen af tredje periode. Næstved lige tilbage i deres zoneforsvar. Sagne ramte en træer til at starte halvlejen. Bolin ind til Keane. God finte og fanger Potter. Der sker et eller andet i Næstveds forsvar her for Keith Thurman. Han var ikke bare fri, da han fik bolden. Han var fri meget længe under kurven. Tredje fejl til Liam Potter. Og det er altså noget mere kritisk end tredje fejl. Prøv at se over i højre side, hvor længe han står. Men det er Morgan Xavier og Liam Potter, der står og dækker sammen mand. De står begge to og dækker så hårdt. Han er også god. Jeg tror lige, han har glemt, hvor høj han egentlig er, Liam Potter, når han går på de her skudebælter. Thurman scorer. 7 point til Thurman. Ja, og et godt indhop, ikke? Rigtig godt. Altså, jeg fik mange svar her, men ikke nogen svar, der frelser Horsens IC. Fordi det, de har gjort i de sidste program, det har altså været, at de turde ikke spille med begge to. Og de har ikke gjort det, de har haft Thurman på bænken. Jeg ved ikke, om han har været skadet, eller hvad han var. Men det, vi har set her, det er altså bevist, at man godt kan bruge begge to. Øj, Xavier misser den lige præcis. Kamp om den ender hos Sagne. Ud til Bolin. 3 points forsøg. Og scoring. Han swisher 3 point. Skylar Bolin. 54-39 nu. Ja, de spiller altså med bedre. De spiller med bedre tempo. De spiller helt klart, specielt i den her ende. Med mere intensitet, så kommer de ud og det er Liam Potter anden gang direkte i hænderne på Bodofkanen. Og her scorer han så 2 point, og Karaisic bruger sin anden ud af 3 timeouts her på de første 5 minutter af tredje periode. Det er tidligt, men han skal også passe på, at det her det ikke stikker af for dem. Men de her afleveringer, de er simpelthen utilgivelige, for ikke nok med, at det er en mistet bold. Det er 2 point i den anden ende. De er overtalssituationer, de giver væk, og Bodofkanen og HIC har været rigtig dygtige til at straffe det. 56-39. Bolin med den her 3-point scoring. Og det sendte ham op på 12 point. Ja, i den anden ende Alex Murphy. Han har 2 point i øjeblikket. Han har godt nok 4 assists og 4 rebounds, men 2 point, og han har ikke bolden særlig meget. Vi har godt nok været efter ham i starten for at drible for meget, men han har været manden i deres angreb normalt. Switch every screen, switch everything. In offense, outside, backdoor, chin, face down,
fist. Do you understand? So this is how I need to fully professional team need to fucking play. Let's go. Let's go, boys. Like you did in that hedge and back. They got nothing. You are putting point guard over here. And he cannot pass it over here. You got time to go back. So, take care of that 2-3 zone, right? If it's a 2-3 zone, work with a shirt or work without big guy now. Without the big guy, right? Great, great. They'll probably go with the traps, right? Keep on moving. Listen up. Also, it's fine. Stay parallel on that one. Run him off the three-point line. No three-point. Stay strong. Let them penetrate. Energien ude på linjen. Prøv lige at se her. Han trækker alle spillerne ud og siger, at det her det er altså ikke måden at spille på som professionel basketballhold. Han er utilfreds, Karadzic, og han sætter dem altså ned. Og så sætter han nogen ind, som han håber på kan få noget vilje. Altså, nu spiller de vise noget vilje. Med Seranic og Rajovic. Mathias Bak. Og det er ikke, jeg tror ikke, det er mange gange over den her trio, den har været på banen sammen. Hvor kampen kan være afgjort. Anden fejl til nummer 11, Skylar Boland. Mathias Bak i hjørnet til De Sousa. Han griber. Øj! Trækskud her ellers fra De Sousa. Drejer rundt i luften. Og får egentlig sendt et nogenlunde skud i forsøg afsted. God aflevering. Nej, hvor spiller de godt rundt nu. Golovkin ind. Ny chance. Nye 24 sekunder. Og de arbejder hårdt i dag, synes jeg, alle sammen på Ringelsø-Magne Horsens. Skylar Boland overfor Marius Kasevicius. Bergsted bliver nærmest holdt nede, men det er altså ham, der skaber det her. Det er ham, der skaber angrebsrebounden. 2 gange er han inde og tip på den, og han gør det altså med kontakt. Og så er bolden der til Tore. Ja, og super kontrolleret på til den her. 84-83 i Hørsholm. Et 1-points forspring med 1 minut tilbage til Svendborg. Vinder Hørsholm, så står det 1-1. Og kvartfinalerne spilles jo altså, som tidligere nævnt, bedst af 5 første hold til 3 sejre og går videre til Jeg synes, at man skal se her, det er Horsens forsvar. I øjeblikket, der tvinger de altså Næstved til den her type afslutninger. 4 sekunder på skuddet, og Kasevicius, de har ikke sat noget som helst op. Han må nødt til at drible og skyde selv på toppen. Spørgsmålet er, om Karadzic, han har lavet sin pointe nu, og man så skal gå tilbage med noget mere. Ja, det synes jeg, han skal have min bog. De kommer ikke til at vinde med det hold, der er på banen her. Og jeg synes, man kan godt smide en playoff-kamp, men jeg synes ikke, man skal smide den endnu. Og den er lang. Brøndby rebounder. Det er især i rebound-spillet. De bliver slagtet i øjeblikket. Gang på gang rebounder de altså en fiskdel ud af bukserne. Og nu er de oppe med 21 point. Og vi har lige set Kasevicius bede om en udskiftning ud mod bænken. Alicia Sadanik. Mathias Bak, og Sadanik smider den væk. Og turnovers. Vi talte om det. Guardia kommer ind. Og Alicia ud. Energiniveauet for HIC, det er til at få øje på. I er godt klar over, at de har gang i noget rigtigt. Sakne Rana, og det er Sosa, der kommer over og får det stoppet. Filip Rajovic til kurven, 2 point. En af de her unge spillere, der kom med til Næstved fra Hørsholm. Det er vel en af de unge spillere, man håber med tiden kan blive ved med at spille her og kan udvikle sig til at blive en solid ligaspiller. Mads Bunde og Filip Rajovic. Mads Bunde, der netop tjekker ind nu her med nummer 6. Der ser vi scoringen fra Rajovic. Marius Kasevicius bliver taget ud. Nummer 6, Mads Bunde, og nummer 5, Kasevicius. Leon Potter, han sidder ude på bænken og spørger til Kotila. Og bliver trukket på skuldrene. Brænder det her. Sohor rebounder. Jonas Sohor med et fantastisk layup. Noget af en detalje. Og endnu en angrebsrebound. Og straks bliver der hævet fast i Leon Potter.
Golovkin stjæler den. Alene får vi dunk. Veteran Golovkin dunker til 65, 41, 24 points forspring. Han har altså stjålet virkelig mange bolde i dag, Golovkin. Lad os lige se den her detalje igen. Det er altså en stor mand med hangtime her. Normalt så afslutter han over ringen. Rebounden her, så kommer han rundt på den anden side. Ej, hvor er det lækker detalje. Det er simpelthen rigtig fint, det her af Jonas Sorte Bergsted. Golovkin stjæler den, og så har han 2 af de nemmere point i kampen her. Golovkin ind, og altså sammen med Skyler Bolin er at finde i Horsens næste år. Det er allerede sikret. De 2 spillere har forlænget. Skyler Bolin skrev under på en halvandenårs kontrakt, da han kom tilbage efter sit lidt mislykkede ophold i Østrig. Og Golovkin, han er efter en god start, så han har fået sig tilpas i Horsens, valgt at forlænge sin kontrakt med HC. Og alt andet lige, så er det en god byggesten at have. Ja, det må man sige. Rungby til glasset. 2 point hen over Mathias Bak. Ja, Rungby, han er jo, jeg ved det fra tidligere i sæsonen, når han først får lov til at sætte fart i den der højre hånd ind over midten, så er han utrolig god. 2 minutter tilbage i 3. kvartal. Her er det Mads Bunde. Man kan se Horsens, de er helt ude på gulvet og dækker op. Man kan se næste, prøv at se, hvor meget tid de bruger. Bolin afsted. Rungby. Jonas Sorte følger op og tip-dunker den i. Han har sit eget lille show derinde i aften. Jonas Sæt. Ja, og jeg synes ikke alene bliver de udspillet lige i øjeblikket næsten. De bliver bare outworked. Altså Horsens, de ligger dobbelt så mange kræfter i, og det kan man altså se på den måde, som spillet udvikler sig på. Endnu et steal for Golovkin. Ja, 6. steal til Golovkin i aften. Og Bolin vil rigtig gerne have den herude. Får den ikke. Veteran stopper og skyder 3 point. Eller forsøger i det mindste. Jeg kan faktisk godt lide, at han stjæler bolden, men afslutningen er ikke så meget for, at de har gang i noget rigtig godt. Der vil jeg gerne have, at de lige havde flyttet bolden rundt lidt. Så kan det være, at han kunne have fået skuddet igen. Men nu skal de køre på noget af det, der fungerer for dem. De er oppe med 26 point. 69-43. Her ser vi altså helt dukket. Han følger op. Bergsted. Aflevering af sted. Rungby bliver presset af Guardia og Mathias Bak. Sisu Randers. Kæmper står 67-84, og den er slut. Kæmper vinder altså og bringer sig dermed foran 2-0 i den serie. En komfortabel sejr på udebane, må man sige. Og det ligner, at Randers gør kunststykket efter fra sidste sæson. Der var de godt nok undersidede mod Sisu, men de ryddede dem altså også af banen. 3-0 der, nu fører de 2-0. Og næste kamp på torsdag spilles altså i Randers. Rungby er der. Aflevering ud til Anton Elsner. 8 sekunder tilbage til Rungby. Ud i hjørnet. Veteran. Den er lang. Meget lang. Men nu ender det med lidt dårlig afslutning af Veteran. Men det er et godt skud. Ikke? Altså, han rammer ikke, men de får den spillet rundt. De har mange stationer. De får brugt Næstved ned, og de ender med et frit skud. Bowman over for Potter. Potter brænder. Jens Krog, rebounder. Elsner. 10 sekunder nu tilbage af 3. periode. Øj, han rækker, han er heldig her. Han spiller altså med 3 fejl, Liam Potter. Han laver en klar fejl. Og perioden slutter 71-45. De vinder 3. periode 32-13. Nej, 34-13 bliver det. Og en spiller, man skal ruse den periode udover Golovkin, som laver en masse point og stjæler nogle bolde. Frederik Rungby, han laver et kæmpe stort arbejde defensivt. Tager masser af rebounds, er med helt frem i angrebet, med helt tilbage og ligger 3-4 rigtig gode afleveringer. Må det ikke, at Ignacio Munoz, han er en lidt munter herre nede på sidelinjen. Jeg ved, vores reporter Simon Johansen, han kæmper for at få en kommentar fra ham, og han skulle være klar. Ignacio Munoz, den quarter, I lige har leveret, kan det gøres meget bedre?
Nej, ikke forsvarsmæssigt. Altså, jeg synes også, at de resignerede lidt næste over for vores pres. Men det er det, vi har trænet, at vi skal være mere fysiske, vi skal være stærke i forsvaret, og det lykkes jo. I får angrebet, I kommer til kurven, I får lavet angrebs-rebounds, I får kreeret turnovers i forsvaret. Hvad mangler du at se fra det her hold i fjerde kvartal? Ja, vi skal jo fortsætte. Det er jo en serie, det her. Det her, det er én kamp. Vi tabte den første, så der står kun 1-1. Om vi så vinder med 100, det er fuldstændig ligegyldigt. Der står kun 1-1, så vi skal fortsætte. Tak for det. På et kæmpe comeback. Og så bryder det løs. Mark Mærs er danske mester 2012.